I denne guide vil du lære, hvordan du bruger TV2 Play med Chromecast. Hvis du ikke allerede har gjort det, er det vigtigt, at du har sat din Chromecast-enhed op, og at den er forbundet til dit hjemmenetværk. Når det er gjort, skal du installere TV2 Play på den ønskede afspilningsenhed. Det kan fx være din iPhone eller Android-enhed. Når Chromecast er på dit hjemmenetværk, er sluttet til tv'et, og du har installeret appen på din telefon, går du ind i appen. Herefter trykker du på Google Cast-ikonet. Det sidder oppe i højre hjørne. Herefter vælger du din Chromecast-enhed, og kort tid efter så skifter skærmen på dit tv, så du kan se, at TV2 Play er forbundet. Herefter kan du vælge for eksempel Live TV. Her vælger jeg Zulu, der lige nu sender Venner. Kort tid efter begynder afspilningen på dit tv, og nede i bunden af din telefon kan du se et lille panel, der kommer frem. Det her panel lader dig starte og stoppe afspilningen. TV'et er jo live, så du kan ikke spole i det, ligesom du vil kunne med andre programmer, men du kan starte og stoppe det. Du kan også styre lydstyrken ved simpelthen at slide op og ned på selve enheden. Det kan være smart, hvis du ikke lige ved, hvor din tv-fjernbetjening er henne. Mens du er i oversigten, kan du også vælge andre programmer. For eksempel kan du have lyst til at se noget TV2 Charlie. Så længe Google Cast-ikonet oppe til højre lyser blåt, så er det forbundet til dit tv. Og det betyder, at hvad du nu end vælger i TV2 Play, ja, så vil det blive afspillet på dit tv. Når du afspiller noget på tv'et, kommer der en lille hvid kasse frem på selve tv'et, hvor du kan se, hvad det er, du er i gang med at se. Hvis du gerne vil se serier, som ikke er live, så har du nogle andre muligheder, end hvis du ser live tv. Blandt andet har du muligheden for at spole i det. Her prøver vi med et afsnit årgang 0, og her kan I se, at udover vi kan skrue op og ned for lyden, og vi kan starte og stoppe, ja, så kan vi simpelthen også få lov til at ændre, hvor langt henne vi vil være i selve serien. Vi kan altså spole i udsendelsen ved at sætte fingeren på selve tidslinjen og spole. Der går noget tid på Chromecasten, men når den først har fundet det sted, du gerne vil afspille fra, ja, så begynder den at afspille igen. Stå og kalde min datter for Jasmin. Og når du er færdig med at se tv, ja, så kan du afbryde afspilningen ved at trykke på Google Cast-ikonet oppe øverst til højre, og herefter vælge afbryd. Husk, at du kan læse meget mere om Google Chromecast, om Google Cast og andre streamingenheder på streaming.dk.